In this scene, we are going to explore the link between capitalism and casual sex. Now, remember, be spontaneous with a special observance not to overstep the modesty of nature. All right? And playback! Playback! Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i den romantiske komedie Modern Girls fra 1986. Hi. Kelly told us all about you. What's your name again? Clifford Craig. My friend says Cliff's fine. Cliff's fine. Well, great. We can call you Cliffy for short. Fabcon. Actually, Cliffy is longer than Cliff. See, I like everything short. My real name is Cecilia. Everybody just calls me Cece. Is Kelly here, by the way? We're meeting her later. She told you, right? No. Oh. Well, why don't you go ahead and open this up? Kelly won't mind, really. We share everything around here. Som fan af 80'er film, så går man jo altid og har et eller andet naivt håb om at finde en usleben diamant. En fantastisk 80'er film, som man ikke har set før, og måske ovenkøbet ikke har hørt om før. Og det lykkes jo sådan set af og til at grave nogle af de der film frem. Altså jeg kan da nævne to eksempler fra her i kassen. The Legend of Billie Jean fra 1985 og Shaq fra 1989. Begge to film, som jeg ikke havde set før, men og hvis det engang havde hørt om, eller kun havde hørt lidt om og sådan noget. Så det er jo altid fedt, når man får sådan en god oplevelse. Og ofte så kan man jo få de oplevelser, fordi de her film pludselig i en sen alder får deres Blu-ray-debut. Og der er jo flere af den her slags film, der nærmest ikke har været ude på DVD, før de kommer på Blu-ray pludselig. Modern Girls har godt nok været ude på DVD, men det er sådan en af de her skod-releases, som er adskillige år gamle og sådan noget. Så jeg blev først rigtig ops på den, da Blu-ray kom for nylig. Men det er jo fint nok. Ikke desto mindre, det er jo fantastisk at se den her type film første gang i HD, så man ikke skal se en eller anden shitty VHS eller DVD eller sådan noget med dem. Så det er jo fantastisk. Det er jo den bedste måde at se film på, i hvert fald. Alt er lige i hjemmebiffen. Så historien her i Modern Girls, den er sådan set simpel nok, fordi rammen er sådan set bare en vild aften i byen. Det er det. Det er overskriften på filmen her. Vi møder de tre piger, Margot, Cece og Kelly, der bor sammen. Og Margot, hun er sådan lidt den sure, den lidt alvorlige, strikse pige af dem. Cece, hun er sådan den lidt tanketomme. Og Kelly, hun er pigen, som alle vil have. Hun er flot og blond og det hele og sådan noget der. Og hun har horder af beundrere, der forsøger at komme i lag med hende. Men hun er samtidig typen, der glemmer en fyr det sekund, han er trådt ud af hendes synsfelt. Så hun er ikke den mest trofaste pige. Og så fidusen den her aften, hvor vores historie starter, der dukker fyren Clifford op for at gå på en date med Kelly. Men det har hun naturligvis glemt alt om. Så hun har i stedet for taget pigernes bil og kørt ud for at finde en natklub og for at få fat i en ekskæreste eller sådan noget, den stil der. Og det vil sige, nu står Margot og Cece tilbage med to problemer. For det første, hvordan skal de komme i byen uden en bil selv? For den har Kelly jo taget. Og for det andet, hvad skal vi gøre med Clifford? Den her fyr, som pludselig er dukket op på deres dørtrin. Well, de beslutter sig for at kombinere de to ting, så de får lokket Clifford til at køre dem i byen den her aften, under dække af at vil hjælpe ham med at finde Kelly, som de siger, hun er på det her diskotek, ved godt, hvor hun er og sådan noget. Men naturligvis så forløber den her aften ikke som planlagt. Clifford, han opdager ret hurtigt, at Kelly er fuldstændig uinteresseret i ham nu. Men i stedet for bare at tage hjem, så lykkedes det Margot og Cece at slæbe Clifford videre i byen, ganske enkelt. I forsøg på at muntre ham sådan lidt op og måske få gjort ham lidt mere cool, fordi han er en lidt kikset fyr. Og undervejs så kommer de naturligvis ud for mange vilde oplevelser, det her lille trækløver her. Og Kelly, hun slutter sig også til dem på et tidspunkt. I løbet af aftenen, så begynder Cece at jage en rockstjerne
Bruno X, som altså er i byen i øjeblikket, og hun bliver overbevist om, at det er hendes livs kærlighed. Og mens de render rundt og sørger for det trekløret der, så render, vælter Kelly rundt fra den ene fyr til den anden, og får rodet sig ud i nogle ret risikable situationer undervejs, så det er jo ikke så godt. Og mens det sker, så går det ligesom stille og roligt op for Margo, at Clifford, han er måske i virkeligheden en ret flink fyr, når det alt kommer til alt. Så det er jo meget spændende, og alt andet lige, hvad der end sker på den her aften, så er en ting sikkert, det her, det bliver en af den slags aftener, som ingen af de involverede kommer til at glemme. Sådan lige forløbig i hvert fald. Ja, sådan er setup'et for den her ærke 80'er film Modern Girls. Og den er simpelthen instrueret af Jerry Kramer. Han har lavet en masse forskellige ting, blandt andet en masse musikvideoer, blandt andet nogle Michael Jackson musikvideoer, og det er sikkert også derfor, det blev ham, der blev sat til at instruere spillefilmen Moonwalker fra 1988. Det er sådan hans mest kendte spillefilm ellers. Det er Clayton Rohner, der spiller Clifford. Og i øvrigt også indskudt bemærkning, så er det ham, der også spiller Bruno X, den her rockstjerne. Og det må indrømme, jeg ikke rigtig spottet til at starte med. Det kan godt være, det er bare mig. Men so be it. Det finder man ud af undervejs i filmen. Det er der ikke rigtig nogen grund til andet, end det er meget sjovt. Anyway, ham har vi haft fat i før, fordi det er ham, der spiller den mandlige hovedrolle i Just One of the Girls, som vi også har snakket om her i kassen. Det er Daphne Zuniga, der spiller Margo, og hende kender man måske bedst fra The Sure Thing, eller Spaceballs, hvor hun spiller Princess Vespa. Og så er hun jo selvfølgelig også med i tv-serien Melrose Place og One Tree Hill. Hun arbejder stadig konsekvent, laver sådan en masse tv-film og sådan noget, men hun er stadig meget cool. Det er Cynthia Gibb, der spiller Sissy. Og hende har jeg ikke stødt på sådan forfærdelig meget før, men hun er med i sådan noget som tv-serien Fame. Hun spiller en kvindelig hovedrolle i Short Circuit 2. Hun spiller Karen Carpenter i The Karen Carpenter TV-filmen, som jeg erindrer skulle være ret god. Og så er det hende, der er kvinden i Death Warrant, altså Jean-Claude Van Damme-filmen. Det var Cynthia Gibb som Sissy. I rollen som Kelly har vi en skuespillerinde, vi kender lidt bedre. Det er nemlig Virginia Madsen. Og hende har vi jo for det første har fat i kassen før i forbindelse med The Hotspot. Det er hende, der er med i den her tidsperiode i hvert fald. Så det er hende, der spiller prinsessen, der leverer intro voiceover, eller hvad man skal kalde det, i Dune. den her forvirrende forklaring, vi får i starten af filmen, det er hende. Og hun er også med i Highlander 2 og sådan alt muligt andet. Og så går der et år til efter Highlander 2, så kommer hun med i, tror jeg det er, så kommer hun med i Candyman. Så det er jo... Det ved jeg ikke, om det er hendes mest kendte rolle. Virginia Madsen, vi kan godt lide hende, og vi kender hende godt. Som Ray, der er en ret ubehagelig dude, vi møder undervejs, har vi Chris Nash. Ham har vi også haft fat i før i det, at han spiller den seje gut, der er i hovedrollen i Mischief, som også er en 80'er film fra 85, som vi har anmeldt her i kassen. Og som en musikvideoinstruktør, vi møder undervejs i løbet af den her vilde aften, vi skal ud på, så har vi Martin Ferrero. Og det er altså ham, der spiller den sleazy advokat i Jurassic Park. Ham, der søger tilflugt på toilettet, hvis man kan huske det. Så det er meget sjovt pludselig at se ham dukke op i sådan en 80'er film her. Men so be it. Det er i hvert fald umiddelbart den hovedrollelisten her, vi har at gøre med i Modern Girls. What you two have to argue about up there. My life is over back here, but you don't hear me complaining. Cece, it is not over. A man I am totally in like with just asked me to get on a plane. I mean, we could have had fun. We could have fallen in love. We could have been friends. You don't know that. No, I don't, and now I never will, okay? Yeah, I know what you mean. Sometimes you can see somebody and... Yeah. It's like when I first met Kelly, you know, and she was just standing there so sweet and sad. I just wanted to walk up and make her feel better. Shut up. That's all she needs to hear. Cece, you'll find another Mr. Wright. How do you know, Margo? How many nights have you gone out and found your one and only, huh? I guess that's why they call it the one and only.
Modern Girls er så vanvittig 80'er-agtig, så det hele kan være nok. Jeg kan simpelthen ikke understrege, hvor 80'er-agtig den er. Alt er 80'er-agtig den her. Altså, musikken i starten er 80'er-agtig, titlen står på en 80'er-agtig måde, og altså, den er mere 80'er-agtig, end de fleste 80'er-film er. Ved at få at påstå. Men det er naturligvis også fordi, at vi tilbringer tiden sammen med tre unge, modebevidste piger, som klæder sig i 80'er tøj, hvad der er hot 80'er tøj. Og så laver vi ikke andet i den her film, end at rende fra den ene moderigtige diskotek til den næste. Og, så vi er i essensen af, hvad der er 80'erne her. For eksempel, hvis man hiver fat i nogle af de her John Hughes-film, så foregår de jo samtidig blandt dem, der ikke er de seje. Så derfor har de ikke modetøjet på, bare for at tage et eksempel. Men det har de i hvert fald her, også i den grad. Så alt tøjet har den helt rigtige 80'er-vibe, og så er filmen naturligvis sourced ind i den her synth-agtige musik. Det er ikke sådan de store 80'er-hit, men det er sådan nogle sange, der virkelig sådan fanger viben fra tiden og sådan noget. Så vi har musikken, vi har tøjet, vi har neonlyset og sådan noget, og alle farverne og sådan noget. Jamen altså, det kunne ikke være mere perfekt. Derudover så er Modern Girls jo den her klassiske en vild nat historie, og det har vi jo haft fat i mange gange før. Vi starter tidligt om aftenen her i filmen, og så fortsætter vi gennem hele natten, og så slutter historien tidlig næste morgen. Det er simpelthen vores scope. Og vi har snakket om det før igen, men ungdomsfilm, om det så er drama eller komedie eller sådan noget, er jo perfekte til det her en vild nat formatet. Og det udnytter filmen perfekt simpelthen. Og filmen spiller altså kun knap 84 minutter, så det er ikke fordi den når at blive kedelig undervejs, der er fuld gang i den. Og den finder på en masse vanvittige situationer undervejs. Den bliver ikke kedelig, og der er en god udvikling i historien undervejs, rent faktisk. Der er også et godt fokus for historien her i filmen, fordi man kunne lidt frygte, at det her bare ville blive sådan en af de her fladpandede komediefilm, hvor den her lidt kiksede gut Clifford, han skal ydmyges hele aftenen og sådan noget. Og sådan starter filmen også lidt. Men der går ikke så lang tid, før det går op for Marco og Cece, at Clifford han er en reel fyr og ikke har fortjent den behandling, som Kelly har givet ham. Det problemet med ham er, at han bare ikke er smart og cool dude, der klæder sig i modetøj og sådan noget. Han har sådan en strikket sweater på, når han går i byen her. Men han bliver heldigvis meget mere cool og meget mere smart undervejs i løbet af filmen her, takket være pigernes indsats. Men det, der gør ham smart og det, der gør ham cool, er ikke, at han tager noget andet tøj på. Det er de ting, han gør. Og det synes jeg er en meget fed ting. Og det bringer os faktisk til det faktum, at filmen har en reel pointe begravet i sit lidt skøre plot. Fordi ja, der er masser af skæg og ballade, og folk venter rundt fra den ene bar til den anden, og fra den ene diskotek til den anden, og sådan noget. Der er madkampe og alt muligt andet undervejs, og en crazy musikvideooptagelse, og alt sådan noget der. Men den historie, som sådan stille og roligt materialiserer sig midt i det der virvar af nonsens, den historie er faktisk både charmerende og har noget på hjertet. Det er sådan en lille smule overraskende, synes jeg, for en film af den her type, at den sådan, tager sådan en eller anden form for opgør med 80'ernes overfladiske attitude, og den udfordrer også ideen om, hvad den perfekte mand er, og hvad det er, piger vil have i en fyr, og hvorfor det ikke altid er fair og sådan noget. Den formår rent faktisk, den her åndssvage film, at få banket nogle lektioner ind i hovedet på sine karakterer. Altså, de lærer rent faktisk noget i løbet af den her aften, og bliver alt andet lige bedre mennesker, når det hele er slut. Og det synes jeg er noget, som de færreste film kan prale af, og der er slet ikke den her type film. De stikker normalt ikke så dybt, ved at våge at påstå i hvert fald. Noget andet overraskende ved Modern Girls her er, at der er en mørk kant i filmen. Kelly, hun er en ubetænksom tøs, som vi allerede har fået etableret tidligere. Hun er smuk, og hun kan få alle fyrene, og hun ved det. Men filmen har altså ikke tænkt sig at lade hende slippe afsted med det.
Og det synes jeg var lidt overraskende. Hun får sit hjerte knust undervejs i den her film, og hun kommer ud for nogle meget alvorlige oplevelser. Hun er rent faktisk, Kelly her, ved at blive voldtaget adskillige gange i løbet af filmen, fordi hun har den opførsel, hun har, og opfordrer fyrene. Ikke fordi jeg forsøger victim blame, men hun opfordrer sådan lidt. Hun er ubetænksom, når hun kaster sig ud i nogle af de her situationer. Og filmen tillader sig at have lidt sjov med nogle af de situationer, hun havner i, for der sker ikke noget alvorligt, så den kan ligesom slippe afsted med det. Men det er alligevel nogle ret voldsomme momenter, som hun er lige ved at ryge ind i hvert fald undervejs, Kelly her. Og den her mørke kant, og det er bare en lille kant, vil jeg understrege, den giver sådan Modern Girls en smule mere vægt. Og det er stadig inden for rammerne af en fjoget, en vild nat i byen 80'er film, men det er sådan, den får altså lidt mere vægt af de der valg, der er truffet i historien. Det synes jeg er en fed ting. Modern Girls er ikke en all-time classic 80'er film, synes jeg. Jeg synes ikke, den har det rygte i hvert fald. Men jeg vil våge at påstå, at det er absolut en af de film, man godt kan hive frem, hvis man er i den der 80'er stemning. Og igen, som vi siger så tit, man har set klassikeren så mange gange, måske vil man gerne se noget lidt andet, så er Modern Girls en af de film, man kan hive fat i, uden at gå på kompromis med 80'er stemningen og den vibe, der er i filmen og sådan noget. Det er en skide charmerende og energisk film, og så er den rent faktisk ret sjov undervejs også. Der er godt drive i filmen, der er en fantastisk stemning i filmen, og der er, som nævnt tidligere, rent faktisk en solid pointe. Så jeg må indrømme, Modern Girls får rent faktisk en solid anbefaling herfra. Modern Girls er ude på Region A Blu-ray fra Kino Lorber i USA. Overførselen ser lidt rough ud, men det går nok. Det eneste ekstra materiale er et 5 minutters interview. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.